Der har vi Buster og Scout. De morer sig med at lege i alle mudderpølene. Men åh nej. Stakkel Scout har det ikke helt så godt. Åh, det skal nok gå. De kan lege sammen igen i morgen. Buster kommer hjem og snupper et æble. Men uha, han vaskede ikke sin mudrede hjul, før han spiste det. Det var ikke så smart. Og han har sat mudrede dækkertryk over det hele. Morgenen efter kommer mor ind for at vække Buster. Men åh nej. Buster ser slet ikke rask ud. Stakkels Buster. Uha, han har feber. Han bliver nødt til at blive hjemme i dag for at blive rask. Og så er det tid til lidt medicin. Buster synes ikke, at det ser rart ud. Men mor ved, at han får det bedre af det. Sådan. Det var slet ikke så slemt. Nu skal Buster bare sørge for at hvile sig. Morgen efter har Buster det meget bedre. Og det har Scout også. Nu kan de køre ud og lege igen. Men vent. Mor siger, at de bør vaske hjul først, så de ikke bliver syge igen. Det var flot, venner. Vent. Mor har endnu en idé. De kan tage mundbind på, så de ikke bliver syge. Sådan. Nu er Buster og Scout klar til at lege sikkert udenfor. Og de er begge super glade for, at de har det godt igen. Hej med dig, Buster. Han skal ud og køre med Scout. Der har vi lastbilen Tony. Det ser ud til, at Buster og Scout vil køre efter Tony for at se, hvor han skal hen i dag. De har det bare så sjovt sammen. Fjollede Scout. Buster glemmer at holde øje med vejen. Pas på, Buster! Det var nær gået galt. Se bedre efter, Buster. Du var ved at køre ind i Tony. Og se, der er et hul i vejen. Og Tony er på vej direkte imod det. Åh nej, hullet har fået Tony større til at gå op. Pas på, Buster og Scout. De kasser er tæt på at falde ud. Og nu begynder de at flyve ud af Tony. Men det har Tony slet ikke bemærket. Og nu falder endnu en kasse ud. Wow, flot reddet, Buster. Der var du hurtig. Nu kommer der en til. Godt gået, Scout. Super. Åh nej, vær forsigtig, Scout. Scout har mistet herredømmet og glider af kørebanen. Hendes kasse er landet helt oppe i træet. Men se, Tony bliver nødt til at standse ved det røde lys. Så nu vinder I lidt tid. Hurtigt, Buster. Det haster med at få bragt kasserne tilbage. Det var smart tænkt, Buster. Nu skal I bare finde ud af, hvordan I får kasserne tilbage, hvor de hører til. Det ser ud til, at Scout har en idé. Godt tænkt, Scout. I kan bruge det bræt der som rampe. Ja, sådan. En perfekt måde at læse kasserne på. Flot samarbejde. Nu kan du lukke dørene, Buster. Og I nåede det lige inden lyset blev grønt. Og der kører Tony. Han opdager nok aldrig, hvor tæt han var på at miste alle sine kasser. Flot klaret, Buster. Det er endnu en spændende dag i skolen for Buster og hans venner. I dag laver de morsdag kort. Se, læreren viser dem, hvordan man gør. Man folder det på midten, så det kan åbnes som et kort. Det ser godt ud, Buster. Men hvad er det dog, bandit laver? Wow, se lige alt det pynt. Lad os komme i gang. Bandit har lavet sit kort om til en papirflyver, og nu svæver det rundt. Buster lægger ud med lidt lim. Ups, flasken er limet fast til hans hjul. Og nu er der glimmer over det hele. Uha, Buster. Limen er bare ikke til at få af. Hvad kan Buster bruge til at komme af med limen? Aha, en ske! Nej,
Det virkede ikke. Nu skeen vi med fast til hans andet hjul. Buster beder Scout om hjælp. Scout prøver at hive limflasken af. Næ, det hjælp heller ikke. Nej, nu er Scout også limet fast. Pas på, Scout. Øv altså, det går slet ikke som planlagt. Bandit synes bare, det hele er super sjovt. Og den stakkels lærer er blevet distraheret af bandits fly, så han ser slet ikke, hvad der sker. Ups, nu væltede de Ashes vand. Men vent lidt. Vandet har løsnet skeen. Buster får en idé. Ash bruger sin slange til at få limen til at slippe. Hurra, det lykkedes! Åha, sikke noget rod. Mor Bus kommer for at hente Buster. Og se, Buster giver hende sit særlige morsdagkort. Hun bliver så glad for det. Glædelig morsdag, Mor Bus. Ikke igen. Buster morer sig sådan med at spille på sit trommesæt. Ups, der røg en trommestik. Den ruller over til mor. Hvad laver mor? Hun rydder op i alt Busters gamle legetøj. Det, han ikke bruger mere. Jeg ved, hvad der er indeni. Se, Busters babytrumme. Den kan han godt huske. Mor sender den til genbrug, så en anden kan få glæde af den. Buster er trist. Men han har et større og bedre trommesæt nu. Men Buster vil beholde sin lille tromme. Han kan ikke lide at give slip. Her er Scout med sin tamburin. Hun er kommet for at lege. Hurra! Nu skal der spilles musik. Buster og Scout er klar til at spille. Og her kommer Ash også. Han er kommet for at lytte. Nu hvor Buster og Scout har et publikum, er de klar til at rocke. 1, 2, 3, 4. Flot! Buster og Scout giver den virkelig gas. Flot spillet, venner. Scout ryster tamburinen. Buster hamrer på trommerne. Og han prøver at spille på sin lille tromme på samme tid. Det fungerer ikke så godt. Han prøver at gøre for mange ting på én gang. Ups! Ash vil være med. Men han har ikke noget instrument. Og Buster har et for meget. Hvad gør han mon nu? Buster giver sin lille tromme til Ash. Nu kan han spille med. Og de kan alle tre have det sjovt. Klar? 1, 2, 3, 4. Så, det lyder endnu bedre end før. Da dagen er forbi, vil Ash aflevere trummen igen. Men Buster ved, at han ikke har brug for to trummer. Han vil have, at Ash skal beholde den. Ash bliver så glad. Hvor var det sødt gjort af Buster. Jeg ved, hvad Buster har fået øje på. En skumlegeplads. Wow! Se, Scout og Digger er i gang med at bygge en bro. Den passer lige til, at Scout kan køre under. Hvad er det derovre? Er det et boldbassin? Ja, det er det. Hop bare i, Buster. Jeg ved, du har lyst. Woohoo! Flot hop, Buster. Se! Det er bulldozeren Billy. Han hopper på trampolinen. Han ser godt nok ud til at more sig. Wow, Digger. Du har virkelig styr på armgangen. Giv den gas! Jeg ved, hvorfor Billy skubber alle de der skumformer. Nå, det er så, at Digger kan lande på dem. Flot landing, Digger. Vær forsigtig, Scout. Det gælder virkelig om at holde balancen. Var du bare god, Scout. Klar, parat, rutsch! Hvem kommer først? Det er tæt løb. Scout kommer først i mål. Flot klaret, Scout. Måske næste gang, Buster. Det så rigtig sjovt ud. Nu tror jeg, Digger gerne vil lege gemmeleg. God idé! Okay, Buster. Du begynder at tælle, mens de andre gemmer sig. God idé, Scout og Billy. Det er et super gemmested. Digger gemmer sig i boldbassinet. Og Billy på toppen af rutsjebanen. Nu kommer jeg! Kan du finde dine venner, Buster? Hvor må de have gemt sig? Ikke der. Bare rolig, Buster. Du skal nok finde dem. Du må bare lede videre. Der er Billy! Flot fundet, Buster. Så mangler du kun to.
Det ser spøjst ud. Nå, det er Scout. Godt gået. Nu mangler du kun én. Lad os kigge i boldbassinet. Åh, digger. Super gemmested. Sikke en sjov leg. Whee! Buster skal til at sove til middag. Sov godt, Buster. Men hvem er nu det? Det er en robotbus. Åh nej, han er kommet for at lave ballade. Han har forklædt sig som Buster. Hej, Scout. Hun træner med sin bold til fodboldkampen. Her kommer robotbussen. Scout tror, det er Buster. Hun ved ikke, at det er en robot. Åh nej, robotbus har punkteret Scouts fodbold. Hvor var det bare strengt gjort. Stakkels Scout er så ked af det. Der har vi jeepen Jessie. Hun venter på grønt lys. Det er der nu. Åh, der var det nær gået galt. Det er robotbus, der laver ballade igen. Åh nej, Jessie tror, at det er den rigtige Buster. Åh, vær forsigtig, lille Robin. Robotbus er ikke særlig venlig. Åh, stakkels Robin. Slemme robotbus. Hej, Digger. Han hygger sig med sine byggeklodser. Åh nej, robotbus kommer for at lave bøvl. Han har ødelagt Diggers tårn af klodser. Robotbus laver virkelig rav i den. Der har vi den rigtige bussen, Buster. Han er lige vågnet. Åh nej, de er alle sammen vrede på dig, Buster. De tror, at robotbus var dig. Hvordan kan du bevise, at du ikke har gjort alle de lede ting? Robotbus kommer for at lave mere ballade. Hurtigt, Digger. Der er en kontakt på hans tag. Og se, han er indstillet på slem. Slå den om til god, Digger. Godt gået. Så burde det være klaret. Det ser ud til, at robotbus er blevet sig selv igen. Godt gået, alle sammen. Det kunne let være gået galt. Robotbus kunne have spredt kaos i hele byen. Farvel, alle sammen. Det ser ud til, at du har det sjovt med at plaske igennem mudderpytterne. Du får mudder over det hele. Og hvem er det? Det er Terry Traktor. Han er lidt mere forsigtig end Buster. Buster har det så sjovt med at drøne igennem alle pytterne. Åh nej, han har kurs lige mod Terry Traktor. Det var godt nok tæt på. Pas nu på, Buster. Pytterne er meget glatte. Åh. Terry Traktor er ikke glad for Buster lige nu. Der kører han igen. Se dig for denne gang, Buster. Pas på! Åh nej, Buster sidder fast. Altså, Buster. Hvad skal han nu stille op? Solen går ned, og det bliver mørkt. Jeg håber, Buster klarer sig. Se alle sammen, det er Terry Traktor. Han er kommet for at redde Buster. Terry ser nu ikke særlig glad ud ved det. Vær sød at hjælpe Buster, Terry. Han skal bare have et stort skub. Kan han, mon? 1, 2, 3. Så er det nu! Hurra! Tak, Terry. Åh, Buster. Sikke et held, at Terry Traktor kom og klarede ærterne. Farvel, Terry. Farvel, Buster. Bussen Buster er kommet ud for at lege. Pas på den røde maling, Buster. Åh, Buster kørte lige igennem den. Se, Buster. Du har malet røde streger med dine dæk. Jeg tror, Buster har fået en idé. Flot, Buster. Du har malet en cirkel. En cirkel er rund. Det er den samme form som dit ret, Buster. Nu har du farvet cirklen, Buster. Det er en rund cirkel. Hej med dig, Scout. Kom og vær med. Vi lærer om former. Hvilken form maler Scout? Det er et kvadrat. Et flot kvadrat. Et kvadrat har 4 ens sider. Hej så, Digger. Digger er kommet for at male former med Buster og Scout. Hvilken form vil Digger male? Digger er ikke helt så hurtig som Buster og Scout. Digger er ikke noget. Digger er snart færdig. Det er en trekant. En trekant har 3 sider. En gul trekant. Digger har brugt så lang tid på at male den, at Buster og Scout er faldet i søvn. Vågn op, I to. Hvilke andre former kan vi tegne?
Et grønt rektangel. Flot klaret, Buster. En guldstjerne. Hvor fantastisk, Scout. Og et flot, lyserødt hjerte. Digger maler en rumpe. Nøj, se lige alle farverne. Det er en fantastisk regnbuerumpe. Sikke mange forskellige farvede former. Det var virkelig sjovt at lære formerne. Far Bus og Buster er ude at køre i bakkerne. Og se, det er et lille dårdyr. Hvad er det, den løber fra? Det er toget Traxxon. Åh nej, hvad er der galt? Traxxon kan ikke stoppe. Kom så, far Buster. Åh nej, Traxxon kører fra dem. Far Bus ringer til politibilen Otis. Det her kan blive farligt. Åh nej, der ligger en gren på skinnerne. Far Bus suser hen og fjerner den. Hurra! Godt gået, far Bus. Det ser ud som om, der snart kommer et sporskifte. Far Bus og Buster trækker i håndtagene for at ændre sporets retning. Men åh nej, Terry Traktor krydser sporet. Skal jeg skifte igen? Det var tæt på. Nu kører Traxxon rundt og rundt. Han bliver helt svimmel. Åh nej, pas på! Hyha, far Bus nåede lige. Det ser ud som om, at Buster har en plan. De vil se, om de kan få Traxxon op af bakken. Bakken tager farten af ham. Han er stoppet. Hurra! Godt gået, Buster. Nu er politibilen Otis også kommet. Det her ser vist ikke så farligt ud mere. Ups. Buster og Scout, de er ude at lege i sneen. De morer sig med at rutsche og glide rundt. Halløj, her snemand! Hov, hvad har Scout fået øje på? Hun ser godt nok begejstret ud. Hvad kan det mon være, Buster? Åh, oh, wow! Det er en frossen dam! Se, hvordan Scout skøjter på isen. Hun er godt nok god, hva'? Kom, Buster, du skal da også prøve. Ups, forsigtig. Nå, stakkels Buster. Isen er godt nok glat. Men det holder ikke Scout tilbage. Se, hvordan hun skøjter. Jeg tror, Buster er bange for den glatte is. Kom nu, Buster. Du behøver ikke være bange. Ja, sådan der. Du skal nok få styr på det. Og snart skøjter Buster på livet løs. Han giver dem hele armen. De synes begge, det er super sjovt at skøjte på isen. Hvor er du god, Buster. Scout er meget imponeret. Hold da op. Se, hvordan Buster flyver gennem luften. Åh, se. Han har knækket isen. Den slår rigtig mange sprækker. Hele vejen omkring Scout. Hun er fanget. Buster, hvad vil du nu gøre? Hvis du kommer tættere på, knækker isen helt sikkert. Super idé! Isen knækker ikke under her snemand. Vil du ikke nok hjælpe her snemand? Se, der kommer han for at redde Scout. Godt gået, her snemand. Og det var hurtigt tænkt, Buster. Jeg tror, Buster og Scout har fået nok skøjtesjov for i dag. Tak, her snemand. Hej, hej, Buster. Hej, hej, Scout. Hej så, Buster. Hvad er det for en plakat? En brandbil. Det ser godt nok spændende ud, ikke? Se, det er brandbilen Ashley.
Jeg tror, Buster vil være med i brandkorpset. Kom så, Buster. Du skal være klar til din første dag på jobbet. Bare et par små forandringer og... Wow! Se lige en gang. Buster er blevet en brandbil. Han har en stige, en sirene og en brandslange. Brandalarmen. Der er ild et sted. Den må Ashley ud og tage sig af. Du bliver her, Buster. Se, det er lastbilen Tony. Pas på vandpytten. Nej! Kassen startede en ildebrand på brandstationen. Hvad skal vi gøre? Hurtigt, brandbilen, Buster. Sluk ildebranden. Ilden har spredt sig til taget. Bliv ved med at sprøjte, Buster. Hurra! Robin hjælper os til. Og nu er Ashley tilbage. Hvis I arbejder sammen, kan I klare det. To brandbiler er bedre end en. Hy! Branden er endelig slukket. Godt arbejde, Buster og Ashley. Se, der er plakaten igen. Nu er det Buster, der er på plakaten. Nej, du er virkelig en helt, Buster. Se, der har vi Scout, og der har vi Buster. Jeg tror, de leger fangeleg, men Buster har fået øje på noget. Åh, wow, en labyrint! Scout kører ind i den. Kom, Buster, prøv at finde hende. Gad vide, hvilken vej Scout kørte. Der er hun jo. Se, hvordan de slanger sig igennem labyrinten. Hvilken vej skal Buster køre nu? Den vej! Øj, se! En gul blomst! Hvor er den fin! Buster drejer igen, og hvilken vej skal han nu køre? Den vej! Vent nu lidt. Der har vi den blomst igen. Buster har kørt rundt i regn. Måske kan han finde ud igen, hvis han bakker tilbage. Der har vi Scout. Hun er vist også faret vild. Hov, Buster og Scout har fundet hinanden. Det var heldigt. Men nu er de nødt til at finde ud derfra. Scout har stillet sig på Busters tag. Måske kan hun finde vejen ud. Der er den. Godt gået, Scout. De suser afsted mod udgangen. Men hvilken vej var det nu? Åh nej, de er stadig faret vild. Se, dækspor. Dem kan de følge hele vejen til udgangen. Det var godt tænkt, Buster. Der har vi blomsten igen. Nu nærmer de sig. Hurra, de fandt ud igen. Flot samarbejde, venner. Se, det er sportsvognen Rita. Hun drøner ind i labyrinten. Nå ja, nu må Buster og Scout hellere hjælpe hende med at finde ud igen. Her kommer bussen Buster og traktoren Terry. De skal vist til at køre om kap. Buster ser meget selvsikker ud, hva? Terry virker ikke særlig imponeret. Gav vide, hvem af dem, der vinder. Så er det nu. Klar, parat, kør! Og så er de i gang. Buster lægger sig straks i spidsen. Kom nu, Terry. Du kan godt. Terry er vist ikke helt så hurtig som Buster. Vent. Hvad laver han? Hvor er du fræk, Buster? Han blærer sig. Stakkels Terry. Buster er helt sikker på, at han nok skal vinde. Men du er altså ikke i mål endnu, Buster. Bare kør videre, Terry. Du har stadig en chance. Ej, du skal ikke drille Terry, Buster. Det er ikke særlig pænt af dig. Kom så, Terry. Du skal nok vise Buster, at det ikke kun kræver fart at vinde et kapløb. Buster ligger langt foran nu. Se, hvordan han drøner gennem alle mudderpølene. Jeg ved, det er varmt, Buster, men det går ikke at være træt nu. Du har ikke gennemført løbet.
Se, der står et æbletræ. Buster har vist tænkt sig at tage en lur i skyggen. Frække Buster. Du er vist blevet lidt for selvsikker. Uha, Buster er faldet i søvn. Og se, hvem vi har her. Terry Traktor. Det er lykkedes ham at overhale Buster. Buster, dit fjollehoved. Du har sovet for længe. Og så suser han afsted mod mållinjen. Der venter ham nok en ubehagelig overraskelse. Du er der næsten, Buster. Men hvor er Terry? Nå, der er han. Terry kom først over mållinjen. Du skulle ikke have sovet så længe, fjolle Buster. Og du skulle ikke have blæret dig sådan. For så kan du lære, at man vinder ved at tage det stille og roligt. Hej, hej, Buster. Hej, hej, Terry. Hej med dig, Buster. Og se, en fodbold. Se, det er Scout. Hun vil gerne spille. Flot skud, Buster. Hvor er du god, Scout. Hvem er det, der kommer kørende der? Det er lastbilen Tony. Åh nej, Buster. Se dig nu for, inden du sparker. Pas på Tony. Avs, det må have gjort ondt. Bare Tony ikke er kommet ned til. Du må altså være mere forsigtig, Buster. Pas på sømmet der. Åh nej, det har punkteret Busters dæk. Se, Scout. Lastbilen Tony må have hjælp. Jeg ved, hvem vi har brug for. Yay! Ambulancen Amber! Godt gået, Scout. Det er godt nok noget af en begivenhedsrig dag. Jeg håber, du snart får det bedre, Tony. Det ser ikke rart ud, Buster. Op med humøret. Du gjorde det ikke med vilje. Tony er i sikre hænder, og Amber kommer straks tilbage. Se, Buster. Der kommer Amber. Lad os så få fikset dig. Og så er det afsted til garagen. Aha. Nej, Tony er i fin stand igen. Buster får et nyt dæk. Så er du god igen. Det er den slags uheld, der sker, Buster. Bare vær mere forsigtig næste gang. Flot skud, Buster. Åh nej, ikke igen. Men nu er Buster mere forsigtig. Se til venstre, se til højre. Sådan skal det være. Det var flot, Buster. Skud til mig, Buster. Det er en fin solskinsdag hjemme hos Buster. Og Buster og bedstefar hygger sig med at lege sammen. Mor Bus er på vej på arbejde. Vil Buster og bedstefar må kunne lave aftensmad sammen? Øj, skal Buster lave mad? Det glæder han sig til. Lad os komme i gang. Bedstefar gør klar ved komfuret. Hvad skal de nu bruge? Buster får en idé. Det er chokoladesovs. Bedstefar synes ikke rigtigt, det dur til aftensmaden. Lad os kigge på opskriften. De har sammen samlet alle ingredienserne. Buster lægger ud med at hælde mel i skålen. Hov, hov, rolig nu, Buster. Ups, nu er der mel overalt. Bedstefar og Buster er helt hvide af mel. Buster kommer de sidste ting i blandingen. Pas nu på, at du ikke spilder det hele. Flot klaret, Buster. Ups, nu har de spildt bedstefars tomatsovs over hele gulvet. Og hvad sker der nu på komfuret? Gryden koger over. Åh, se. Bedstefars briller er dukket til, så han ikke kan se, hvor han kører. Pas på, bedstefar. Åh, nej. Det går da ikke særlig godt. Bedstefar og Buster tør alt griseriet op. Men mor Bus er på vej hjem fra arbejde. De mangler stadig at lave aftensmad. Hvad skal de dog gøre? Bedstefar hiver nogle fiskepinde ud af fryseren. Aha! Nu får Buster en idé. Nu skal chokoladesovsen frem. Mor Bus er spændt på, hvad Buster og bedstefar har lavet til middag. De ser ud til at være færdige. Hvad skal de mon have? De skal have fiskepinde og grønne bønner. Og chokoladesovs.
Er det nu en god idé, Buster? Han prøver at smage. Lækkert. Mor giver det også et forsøg. Og det smager overraskende godt. Godt klaret.